I føler tomhed, nu da krigen er slut. Og så tager I det ud på tilfældige kvindfolk. I ved godt, min far vil kræve, at vi gifter os, ikke? Forberedelsen til det var ligesom at se dokumentar omkring Jim Morrison, og hvad det nu ligesom er. Altså, hvad er det, der gør, at man ligesom får det der ekstreme... Altså, hvor kommer den der ekstreme destruktivitet fra? For min del er det vildt inspirerende med det her med tøjet. Altså, det synes jeg jo er skideskægt. Det med, altså, det yder, og hvad for noget hår man får på. Og jeg fik sådan en lille bitte ar, som jeg føler gav mig helt vildt meget. Så jeg er sådan en skuespiller, der til dels meget kigger mig i spejlet og lader mig inspirere. Men han, Tordenskjold, var også en adelsmand, og så viste man jo også, hvis man kunne have noget sup på kroppen, hvis man havde råd til det. Ja. Så jeg følte, vi begge to blev ret pænt. Vi blev lidt polstret, ja. Ja. Vi holdt os ikke tilbage op til, og slet ikke på selve optagelserne. Men vi blev forfulgt af altså verdens største tjekkiske buffet rundt omkring i Tjekkiet. Jamen helt ærligt, Peter Wessel, var I ikke bare enormt heldige dengang? Som jeg sagde, fuck it. Jeg synes, det er dejligt, at man vælger at gøre det på den her måde. Fordi man kender myten, og man kan sagtens læse på jorden omkring det og sådan noget. Det er ligesom en del af historien, som ingen kender. Og som er også på mange måder den mest interessante i forhold til, hvad skete der omkring hans død, og hvad var han egentlig. Man tager egentlig ikke pis på Danmarks historien heller. Jeg synes, det er skønt at se en norsk periodefilm, der ikke handler om, hvor gode nordmænd var. Max Manus, Kon-Tiki, Birkebeinerne, der kommer noget af det her, der handler om nordmænd, og hvor utroligt seje det var. Altså, det var næsten som om, de vandt 2. verdenskrig, og de har gjort det hele, og ej, hurra, hurra. VM i fodbold. VM i fodbold. Nej, men det er skønt at se nogen, der ligesom tager en stor norsk søhelt og siger, kom nu, han var måske ikke så sej alligevel. Det ser skønt. Altså. Ja, der er jo også altid en bagside, ikke? Altså, og det er måske den, der er mest interessant at kigge på. Altså, hvad skete der bag det her geni? Fordi det var han jo. Af alle Tordenskjolds mange fjender var freden den værste. Jeg var også kæmpe fan, altså. Jeg har læst bogen, der var sådan 14-15 år. Det er jo ligesom, da han starter sin karriere. Så jeg synes, han var super cool, og havde en drøm om at spille ham på et tidspunkt. Så sådan set var det en kæmpe ære, jo. Så han er jo på en eller anden måde en del af den der Generation 27, altså. Sådan nogle mennesker, der går op og frem rigtig hurtigt og opnår en masse, og måske træder nogle mennesker på tæerne på vejen, og så står han tilbage, og så er han ikke engang 30 år, og har rigtig mange fjender, og der er ikke noget krig, og han ved ikke helt, hvad han skal gøre med sit liv. Så han er en slags Kurt Cobain. Amy Winehouse. Amy Winehouse, sagt i karakterer, ikke? Du er virkelig min bedste ven, Colin.